Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave mit fyrværkeri 2019 til 2020 part 2. Jeg tror ikke der kommer flere, i hvert fald. Jeg ved det ikke lige på nu. Vi er i gang med at lave det, men jeg er den anden leder af kanalen. Så ja, jeg vil bare vise mit krudt, så lad os komme i gang. Det første vi har, det her er Thundershots Flying Mini Single Shot, eller hvad de hedder. Meget gode. Jeg synes de var sindssygt billige, fordi til Hansen, det giver 40 kroner for 4 i år. Helt fucking dyrt. Så valgte jeg så dem her. De var fandme billige. Så der er 10 stykker, og jeg glæder mig til, at jeg skal fyre dem med. Så ja, det er til næste ting. Så her har vi alt det småtte krudt, hvor der er både for til Hansen, Aldi og Jammerfix. Ja, Honda, det var for nej, ikke Jammerfix. Der er kommet noget fra Jammerfix for roligt. Han Nyborg, mener jeg. Der er fra Aldi her noget til Hansen, og han Nyborg her. Altså, det er egentlig bare sådan noget juniorkrudt. Jeg gider ikke lige at vise det, fordi der er pisse meget. Så det bliver til næste ting. Så har vi et stykke stævns klint. Der er sket lige nogle tekniske problemer. Så et stykke stævns... Nej, der er 12 stykker i. Nogle rimelig gode raketter, der er... Så alle de der er sindssygt ud. De ser store ud på billedet, men de er små. Og jeg vil sige, de er bedre end til Hansens, det vil jeg sige. Meget bedre. Der er 12 stykker. Så videre til næste ting. Og jeg glemte at sige, at Thundershots var for Harald Nyborg, og hvad fanden de hedder, Stævns Klint, de var også for Harald Nyborg. Så har vi kommet til det. Det er det, der er så mange for Aldi. Jeg har pillet alle smådelen ud af det, undtagen lige rolige raketter og sådan noget. 100 kroner for sådan så mange. Det er fucking billigt at få. Det er for penge. Jeg har pillet alle de der små ting ud. Det første, vi trækker op her, det er 2 Kina Crackling. Der er 33 gram krudt i. Der er 2 stykker til dem. Yes. Så er der et rumløs 15 skud. De siger mig, det ligner sådan en ildpæt faktisk. 15 skud. De er ikke særlig store i hvert fald. Så er der et rumløs for til Hansen, der hører med junior. Og det her, det hører med i Aldis forfang. Så er der sådan her små raketter. Altså lad os sige, til dem der 6-årige børn der, eller sådan noget. Det er sådan nogle. Ja, fordi jeg vil ikke sige, at de er særlig. Jeg vil ikke sige, at de er særlig gode. Fordi de slår kun op. Dem, så kommer vi videre til de næste raketter. Det er nogle, som jeg har fået at vide, de er rimelig gode. Sådan her, de ser også rimelig store ud faktisk. Prøv at se i forhold til mig. Klar, og stiller dem her nede på jorden. De er rimelig store. Jeg glæder mig faktisk til, jeg glæder mig til, hvordan de kommer til at se ud, fordi jeg har ingen idé. Så ja. Det var egentlig bare alt for den her video. Jeg håber, I vil subscribe og like, og selvfølgelig altid subscribe, man. Vi mangler subs, og der kommer måske en part 3. Så yes!